Halløjsa YouTube! Hvad er oppe? Det ved jeg ikke. Solen skinner i dag. Virkelig fedt. Det er altid godt med noget godt vejr. Og det er den 13. Torsdag den 13. i dag. Det her er vores vlog nummer 2. Albert kan desværre ikke lige være her i dag. Så derfor bliver jeg nødt til at lave den her alene. Og allerede i starten her, så vil jeg meget gerne sige tak til Craftermiss. Tror jeg det ved ikke. Craftermiss. I hvert fald besøg hendes kanal. Jeg tror jeg lægger et link dernede. Måske til hendes profil. I skal i hvert fald bare se den. Hun er faktisk rigtig god. Det er en af mine klassekammerater. Men i dag er der ikke sket særlig meget. Vi har lavet det sædvanlige, spillet basketball i frikvartererne og noget. Ja, så er der ikke sket så meget. Jo, altså. Hvis der skal ske noget spændende i hvert fald, så er det, at jeg skal til fodboldkamp i dag. Altså. Det skal jeg sammen med en af mine venner, som hedder Steven. Og ja, vedrørende nogle Ask Me videoer, som vi kommer til at lave, så må I rigtig meget gerne stille nogle spørgsmål, hvis I har lyst. Ja. Nu må jeg jeg er lidt hæs i dag. Det er lidt irriterende. Ja, men jeg glæder mig selvfølgelig meget til at spille. Ja, men ja, jeg lægger et link til Craftermiss nede i comment, så I kan tjekke hendes videoer ud, for det er hun sådan set bare meget sej. Og ja, hun har rødt hår, seriøst, fuck vildt. Jeg kan personligt godt lide rød. En lille smule. Jeg er ikke noget imod den. Fin farve. Men stil nogle Asmis spørgsmål. Det vil blive meget glad for os. Men ja. Så er der vel bare at sige farvel og slut for min vlog 2. Så jeg siger bare hej hej.